Det er ikke så tit, jeg går rundt ved motorvejen ude i rabatten, men jeg skal ud og vise dig noget. Er der lige om lidt. Andreas her. Ja, du må undskylde larmen, men som du kan se, så står jeg lige ud til motorvejen ved afkørsel 49. Den her afkørsel, den skal du huske, fordi det er afkørselen til Rødby. Og hvis du er en af de mange, der bare kører direkte og hurtigt forbi mod færgen eller LaLandia, så skal du køre et par timer tidligere, og så dreje af mod Rødby. Rødby er nemlig en gammel og historisk købstad med masser af historie. Og lad mig så lige slå fast. Rødby og Rødby Havn er to forskellige byer. De ligger 5 km fra hinanden. Så egentlig burde Scandlines kalde færgeforbindelsen for Rødby Havn Puttgarden, ligesom det står op på skiltet her bag ved mig. Så husk det nu, afkørsel 49 på E47, og lad os så komme ind til Rødby. Hyha, så kom jeg væk fra motorvejen og fra støjen. Og lige når man kommer ind i Rødby nordfra, så kan man finde det her fredelige sted, og det er Lystskoven. En gang lå der en rigtig fin skovpavillon her. Det gør der desværre ikke mere. Den brændte ned i 1944. Til gengæld så er der en fin legeplads, og der er bare dejligt at være her. Og Lystskoven her, den har faktisk lidt at gøre med navnet Rødby. Rødby kommer nemlig af Rudby. Rud betyder rydning, og på den måde er byen opstået i en rydning af en skov. Dengang, da Rødby opstod, der var der en stor fjord, som gik helt ind til Rødby, og det gjorde faktisk, at der var direkte forbindelse mellem Rødby og Femernbæltet. Fjorden hed Rødby Fjord. Rødby Fjord, den findes ikke mere. Den er helt tørlagt. I 1800-tallet, der begyndte indsejlingen til Rødby at sande til. Bønderne ville have mere jord. Så kom den store stormflod i 1872, og det blev starten til byggeriet af digerne og den enorme pumpestation i Kramnitze. Sådan. Rødby Fjord var pist væk, og det var derfor, at man på et tidspunkt begyndte at lave havn ved Syltholm. Det der senere blev til Rødby Havn. Det her var en meget hurtig gennemgang af historien i Rødby, men derfor er der jo rigtig mange historiske bygninger i Rødby, og dem skal vi lige rundt og se. Vi starter over ved det gamle pakhus. Det ligger lige herovre. Kom med mig. Prøv lige at se det her fantastisk flotte gamle pakhus fra 1850. Det blev bygget til opbevaring af korn og varer, som skulle sejles videre til Tyskland, dengang det var muligt at sejle på Rødby Fjord. Pakhuset er i dag omdannet til kultur- og borgerhus, og det er takket være en frivillig forening. Og de har altså store planer med det her sted. Og der er flere gamle historiske bygninger i Rødby, som du bør se. Blandt andet den 300 år gamle købmandsgård Willerskov. Willerskov er opkaldt efter Jakob Willer eller Wilder. Og lidt sjovt, for Jakobs bror hed Karl, og det er faktisk Karl Wilder, der har lagt navn til Wilders Plads og Wildersgade på Christianshavn i København. Og så er der en anden købmand, også fra Rødby, som også skal nævnes. Og det er Emil Wett, født i 1843, og han var en af grundlæggerne til Magasin du Nord. Og det er jo en gammel, kendt stormagasin. Hov, der ligger en bog. Det er en bog af Helle Helle. Hun er også fra Rødby, og bogen her, Rødby Puttgarden, det blev jo en kæmpe publikumssucces i 2005, hvor hun blandt andet beskriver om forholdene i 80'erne her i Rødby. Og så er der selvfølgelig det gamle rådhus fra dengang, at Rødby var sin egen købstad. Der skal vi lige over. Kom. Så står jeg her foran det gamle rådhus i Rødby, og prøv lige at se en gang, hvor smukt det er. Og faktisk så har jeg fundet et gammelt billede, og der kan du altså se, hvordan at det tog ud dengang. Det virkelig bare var i brug som rådhus.
Nu hvor vi taler om rådhuset, så er det lidt sjovt, fordi tilbage i 1982, hvor dronningen besøgte Rødby, der var de kørende i kongehusets flotte Citroën Prestige, men bilen den brød sammen, og mens kongefamilien var til reception her på det gamle rådhus, blev kongebilen skubbet på værksted gennem Rødbys gader. Kronprins Frederik, som var med og var 14 år på det her tidspunkt, han brød faktisk også lidt sammen, for han fik ikke lov til at tage over på Rødby go-kartbane, som på det her tidspunkt var Danmarks største go-kartbane. Ærgerligt for kronprins Frederik, men faktisk burde Frederik komme tilbage til Rødby, for den gamle go-kartbane er nemlig blevet erstattet af en ny og langt større bane. Det er faktisk Danmarks eneste internationale go-kartbane, eller kartingring. Den ligger lidt uden for Rødby Havn. Og helt vildt, for i år afholdes Europamesterskabet i karting på banen i Rødby. Det sker 15. til 18. juni. Udover rådhuset, så er der den gamle stationsbygning fra jernbanen, som nu er nedlagt, som gik mellem Maribo og Rødby. Jeg kan kun anbefale dig at gå rundt i Rødby og kigge på historiske bygninger og huse og mange sjove gamle skilte og butiksfacader. Og her på Mellemtorvet, der vil du så også opdage en anden ting, og det er meget af den kunst og de kunstværker, som står rundt omkring i Rødby. De mange værker og historiske huse, det vidner om en stolthed her i Rødby. Der har været hårde perioder og nedgangstider, men der er en fightervilje, og der er en sjæl her i Rødby. Og nu hvor vi snakker om fighter, så fandt jeg den her håndbold, og det må jo være brødrene Damgaard, der ejer den her håndbold. De kommer også fra Rødby. Allan, Michael og Morten, og de har jo en storesøster, der hedder Annette. Og så skal ingen klemmes, for der er sørme mange, der har været med til at bygge Rødby og området herop. Og her vil jeg nævne roerarbejderne. De mange arbejdere, der kom til Lolland i slutningen af 1800-tallet og blev indlogeret på såkaldte polakkaserner, og tusindvis af kvinder, de blev kaldt roepiger, sled med at gå i markerne helt op til 1929. Hele den historie er foldet ud på polakkasernen. Det er et museum lidt uden for Rødby, som fortæller om livet som polsk arbejder. Jeg linker til polakkasernen i kommentaren, og så kan du finde mere information om museet. Som du kan høre, så er der ret meget historie i Rødby, og det er nemt bare at køre forbi det hele ude på motorvejen. Så tag afkørsel 49 og tag et break i Rødby. Nu vil jeg sige tak til Rødby, og så vil jeg bevæge mig videre mod Rødby Havn. Det er jo der, hvor man er i gang med at bygge verdens længste sænketunnel fra. Og så har jeg fundet et ret vildt sted, hvor måske kan jeg finde en klappeged. Se med i næste video, og så husk, at du kan abonnere på kanalen Spot on Lolland Falster, så får du besked næste gang, der er en video, og det bliver fra Rødby Havn. Vi ses!